Hej, jeg har lige en lidt vigtig meddelelse. Vi har netop fået den her førstehjælpspasta hjem, og det er en, der er rigtig, rigtig god at have med sig, når man er ude at lufte sin hund. I dag der har vi rigtig store problemer med, at folk efterlader deres snusposer eller nikotinposer rundt i naturen. Og det er altså nogen, som vores hunde, når vi er ude at lufte dem, rigtig godt kan lide at spise. Det er super giftigt, det her nikotin, der er i de her poser for hundene. Og det bliver optaget rigtig hurtigt i deres system, ofte faktisk inden for den første time. Det her det er sådan en førstehjælpspasta, at man giver hunden, når at skaden lige er sket. I det her pasta der er blandt andet aktivt kul. Og aktivt kul, når det kommer ned i maven på en hund, så sker der en adsorption af det her giftstof, så det binder sig til det aktive kul i den her førstehjælpspasta. Sådan så at det har svært ved at blive optaget i hundens tarmsystem og mave. Det er stadig super vigtigt, at man kommer til dyrlæge, men ofte så er man jo ude at gå tur, og det kan godt tage lidt tid, inden man kan få hunden til dyrlæge. Og fordi der optages så hurtigt, så er det altså rigtig, rigtig godt at give det her til sin hund, lige når skaden sker. Så vi anbefaler, at det bliver en fast del af det udstyr, man har med, når man skal ud og lufte sin hund, sammen med hundeposer og hundesnor. Det her Detox Pet, det ligger i vores webshop, hvor man kan gå ind og bestille det, sådan så man har det liggende derhjemme, i tilfælde af, at man får akut brug for det. Men igen, det er super vigtigt, at man får fat i sin dyrlæge, sådan så at hunden kan komme til viderebehandling, udpumpning og så videre. Men det her, det kan hjælpe lidt i den indledende del i hvert fald. Det var lige et godt råd herfra. Klik ind og læs mere om produktet i vores webshop. Vi ses.